Husk at like alle mine film ude på min YouTube med min fisk i akvariet. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Og nu kan I lige få lov at se dem. Der kom han lige susende ham, Frank. Og Marie. Og så kan vi lige gøre sådan. Se, så fik vi en unge med os. En molly-unge. En fotone. Og nogle neonsfisk. Så lige får rigtig meget mere på egen film. Skal vi sådan der. Sådan der. Så kan vi nu lige sådan der. Så fik vi lige nogle af neonsfiskene med. Min sværhedsfisk har ikke fået svær på endnu. Altså min han. Og nu får jeg lige mollierne med igen. Og så kan vi lige sådan der. Min sneglefisk, Marie. Så den der. Får jeg ret meget med på egen film. Jubihund? Nej, han. Og ungerne. Det er møljunge. Sådan der. Men det får rigtig meget med. Jeg må endnu så like alle mine film ude på YouTube. Med min fisk i akvariet. Sådan der.
får I alle mine fisk med i akvariet? Sådan der. Vi kan se alle lungerne på min film. Min Black Molly unger er født ude i akvariet, og det er bare så I ved det. Så nu ved I også det. Vi får alle mine fisk med. Og en mollyunger får vi også med. Jeg ved sgu ikke, hvad man skal stille op. Prøv at se. Fisk i akvariet. Og så kan vi sådan der. Sådan der. Så kan vi lige. Sådan.